na Benita, ja ja eno chalve o, ja bo isupo. Mens toste dom ja, at vokne op som en berømst sanger. Jeg har sunget lige siden jeg var barn. Men det kan jeg lade. Chiru nahi bas rang do lal mohe. Min mand og min datter betyder alt for mig. Min mand er min største inspiration. Og min datter er de smukkeste ting, der er skat på mig. Jeg skal synge en sang, der indeholder noget indisk, noget dansk. Jeg er lidt nervøs for min optagelse. Bye bye mamma. Jeg vil gerne spille Bollywood musik i Danmark. Jeg vil gerne fortælle seerne, musik har ikke en spor, ikke nogle kanter. Jeg eller mænd kan vinde hjertet med musik. Du skal have et kram, du skal have, og et lille kys. Prøv at høre, det gik super, super, super godt. Skal vi ikke bare høre, hvad jeg har sagt? Jeg ville også have kysset dig, hvis jeg havde stået tæt på. Jeg har jo hele tiden synes du havde sådan lidt Marilyn Monroe-sk indisk over dig. Du har en sådan meget yndefuld, fin sødme. Så synes jeg, det er fedt, at Bollywood er kommet til Danmark. Ja. Jeg håber, den er kommet for at blive musikhausen. Ja. Tusind tak, Musik har jo ingen grænser. Vi ved også, at musik kan besejre alt her i verden. Selv Donald Trumps hår kan sikkert lægges ned med noget musik. Jeg synes, det var meget, meget smukt. Og vi har også brug for det i Danmark, for ellers så sidder vi bare i vores nationaldragter og synger det samme refrain hele tiden. Så tak for den lille, fine ting. Det var så smukt, og det var også sjovt samtidig. Og det var mø, og det var en vidunderlig version, og jeg havde ikke set den komme. Det var overraskende. Der var så mange fantastiske ting i... Og så er det meget, meget smukt at se på. Jeg var helt op at køre. Ja, du var. Ja, jeg var så. Ja, du var.
Nej, Benita, jeg var også virkelig, virkelig glad. Og du har sådan en varme, og så altså, er du så smuk, ikke? Altså sådan, og du er meget generøs, når du står på scenen. Jeg drømmer om lidt mere, hvad kan man sige? Du er lidt mere ekspressiv i dit ansigt. Det synes jeg også ligesom hører til genren Bollywood, ikke? At du danser og synger med dit ansigt også. Måske især, når vi ikke forstår den historie, du fortæller, at du fortæller den med dit ansigt. Men det er jeg sikker på, at vi får at se en anden gang, fordi så vidunderligt synes jeg, du er. Tusind tak. Tusind tak. Og jeg vil give Cecilia ret, for ikke nok med, at du er så fantastisk smuk, når du står her foran os. Jeg bliver sådan helt, jeg har også lyst til at have guld og glitter på mere. Men jeg synes virkelig, at det er et fantastisk sangvalg med majorlæser blandt andet, og gør det sådan lidt mere nymoderne. Jeg savner faktisk ikke at høre dig synge på engelsk. Eller, jeg synes faktisk, at det er rigtig det bedst, når det er indisk. Men mere udtryk, og så må du også gerne... Altså, træne din vokal lidt mere. Der er nogle gange, hvor den lige hænger lidt i pitch. Men kom lidt tættere på os. Brug scenen lidt mere. Og virkelig arbejde med ansigtsudtryk. Så tror jeg altså virkelig, du har os. Tak skal I have, alle fire. Tusind tak.